Hallo? Hallo? Ej, eller er det dig? Hvor ved du mit navn fra? Skal jeg? Det er far. Hvad er det, der er sket? Det ved jeg ikke. Jeg fik da bare mor. Ja, men er du ikke sød lige gå ind og hente hende? For far kan altså ikke mærke sin ben. Men du har heller ikke nogen ben. Prøv, det er ikke sjovt, Ariel. Prøv at sætte og se. Åh, Gud. Stop! Hvad laver du? Du vil bare spage. Ja, men hvad fanden er du gang i? Må jeg ikke engang spise en lille smule? Nej, kan du være med det der? Bare en lille bitte smule af herpen, du er min is. Men derfor så skal du ikke bide i mig. Hvordan skal jeg så spise dig? Hvis ikke du ligger mig ind i fryseren, ikke, så prøv, kan du se skyerne op over dig? Så kommer jeg til at bo helt deroppe. Jamen, du kan altså ikke gynge så højt. Jo, jeg kan. Men prøv, du kommer ikke særlig højt op nu, det kan jeg jo se. Hvordan skal jeg så komme der? Ja, men det... Nå, med en flyvemaskine! Ja, men du kan jo ikke, du har ikke nogen flyvemaskine. Nej, men det har de der flyselskab nogen. Og så køber jeg jo bare en billet. Ja, men det har du ikke råd til, Ariel. Men det har mor, jeg spørger bare... Hvor, du skal være med... Du kan ikke komme derop, og du kan ikke... Du kan gå ind til mor, og... Nej, jeg kan... Nej, stop! Ej, det havde vi snakket om. Men der sker jo ikke noget. Jeg sluger dig bare en mundfuld, og så bor du bare nede i min mave. Nej, det kommer altså ikke til at fungere. Det kommer ikke til at gå ud. Nej, stop dig! Går du... Ariel! Ej! Nej, jeg er hernede. Ja, nede i min mave. Jeg er nede i kummen, nede i toilettet. Jeg er nede bagved dig. Kan du se mig? Ja. Kan du få mig op? Nej, det er nok ikke så god idé. Hvad pokker skal vi gøre? Du kunne bo noget på mit værelse. Jeg lugter ikke særlig godt, gør jeg? Nej. Måske skal du faktisk hælde mig ud igen. Hvorfor det? Så kommer jeg ned på renseanlægget. Gør du det? Ja, så bliver jeg renset. Renset og ren. Og så kommer jeg tilbage som en appelsinbrus måske. Men... Er det okay med dig? Skal jeg så bare hælde dig ud? Vil du ikke give far et kys på glasset? Jo. Nå. Hej, ha' en god tur. Thank you.